Fri forskning er vigtig for samfundet, fordi det leverer nyttig viden til samfundet. Og det er samfundet i form af virksomheder, og det er det offentlige, og så er det en forståelse for os, på os selv i samfundet. Og det er altså meget nyttigt, og det er vigtigt at investere i, sådan så vi kan løse problemstillinger i dag, og så vi også har et beredskab, kan man sige videnberedskab, som gør, at vi kan løse problemstillinger på længere sigt. Så det er meget vigtigt. Forskernes egne idéer er vores bedste ressource. Det er der, de nye tanker, de nye idéer kommer, som er med til at præge vores samfund fremadrettet. Hvis man kun tager idéer, som tager udspring i de udfordringer, som vi har i dag, hvordan får vi løst det her? Så det er et spørgsmål om at udnytte den kreative ressource, vi har i form af forskerne. Og det gør man ved at støtte deres idéer bredt inden for alle fagområder. Og så er der nogle idéer, der bliver til et helt konkret impact ganske hurtigt, og så er der nogle, som har en lang vej hen til at give et impact inden for et helt andet område, end man havde forestillet sig. Men det er meget vigtigt, at vi støtter i bredden, sådan så man ikke kun støtter områder, man kan se blive benyttet i morgen, fordi så bliver vi gradvist fattigere.